Det var ikke på min afsnit. Det er det, du døde af. Han udøde af snus. Det gør en sang. Okay, udover puljen der, hvis han dør, så vil jeg godt gøre en sang, hvis du dør af snus. Der er mange ting, der rimer på alle. Men det er ved at kigge på... Så er han ture og skære med den, så er bare... Han skal lige se, hvor højt stak penge han får. Ja. Og vil du være med, så... Du er simpelthen så heldig, at vi... Ja, selvfølgelig vil jeg give 20'er til noget, der allerede er betalt for. I'll do anything for money. Hey, Alex, det bliver det mest spektakulære selvmord på YouTube, det gør det. Og vi er enige, vi skal bare have den. Nej, det skal deroppe. Jeg skal ikke, hvordan man har det. Du skal have den over heroppe. Bare tænk på, det er en romkugle. Hey, jeg smider 20 år mere i, hvis du bider ned i den. Og tykker ind i den. Ja, det gør jeg også. Nej, det gør jeg ikke. Du skal ikke tage det lidt ad gangen, så dør du. Så kom så. Så den har jeg Nej, det er simpelthen, det er for farligt. Mere der.